Hej folkens, mit navn er Kristoffer, og i dag der vil jeg gerne synge en sang, som der hedder Ikke som de andre piger. Danish Mode. TV4. Hvis jeg spørger dig, hvorfor du er lige så håbløs generet, som jeg kan være, så er det ikke fordi du er noget, jeg ikke kan lide, men du er ikke som de andre piger. Jeg tror bare, at vi nok skulle tage og snakke lidt mere sammen hver dag. For der er noget i dit blik, det er det vildeste jeg gik, men du er ikke som de andre piger. Men hvordan skal jeg nu få dig til at forstå, hvad jeg tror du kunne være for mig? Du er ikke som de andre piger. Jeg har brug for en pige som dig. Du er alt hvad jeg går og ønsker mig. For jeg ved det du er, det jeg gør jeg er glad. Men du er ikke som de andre piger. Men hvordan skal jeg nu få dig til at forstå, hvad jeg tror du kunne være for mig? Og hvordan skal jeg nå dig? Hvordan kan jeg få dig? Du er ikke som de andre piger. Yeah. Nice. See you.